Vi er der, når livet har sat sig på tværs. Eller tager en ny drejning. Vi er der, når din cykel er stjålet. Når din bagage er landet i Finland, og du sidder på Mallorca. Vi er der, når der er røg i maskineriet, eller værktøjet er væk. Vi er der, når du endelig har fået dit kørekort, og når to bliver til tre. Med 160 år i lokalmiljøet, kan du stole på, at vi er der, når du har brug for os. Lokal forsikring. Der, hvor du er.